Og nu har jeg lige 2 sekunder, inden jeg kommer op på stien, så jeg kan lige hurtigt se, okay, jeg har en skarp vinkel tilbage til 15'eren, så det skal jeg lige være opmærksom på, når jeg kommer op, at jeg får en rigtig udløbsretning. Kommer op her, sørger for at få en kurs op, så jeg ikke kommer skævt op i posten, og kigger op. Og allerede nu kan jeg se en lysning, der ligger op på bakken, og jeg tænker, det kan godt være min, men for at være sikker, så bliver jeg bare ved med at tjekke op på kompasset. Fordi lysninger, de kan godt være lidt skumle nogle gange, og det kan godt være, at der er lige mere end den ene, der er tegnet på kortet. Og præcis som jeg regner med, posten sidder lige her i lysningen. Sørg for her, jeg skal have en god kurs, jeg skal falde ned. Jeg skal falde ned gennem den her slugt og ramme den her høj, som ligger lige til venstre for grøften. Så jeg allerede kan se grøften herfra, og ved, okay, jeg skal bare lige ned til venstre for den og ramme den her høj. Og nu for at se, kigger lidt over til venstre, ser højen, posten er allerede givet, så kan jeg tjekke frem igen mod 16'eren. Og ser at det her, det er noget med, til at starte med skal jeg bare have en kurs. Og den skummel post, den vil jeg tjekke, når jeg kommer op til posten og løber ud fra den. Starter her med at se, posten den ligger på en sten om min slugt. Så nu starter jeg med at se den tæthed, som ligger lige på den anden side af stien. Det må ligesom være, et godt angrebspunkt. Udover selvfølgelig at have kursen. Så sådan et her stræk, hvor man løber lidt på skråt ind over nogle kurver, der er det rigtig vigtigt at holde ekstra meget øje med kompasset her. For der er man meget tilbøjelig til enten at løbe op eller falde ned. Fordi det er lettere at løbe andre steder. For se tætheden, der kommer ned her. Ved at nu skal jeg falde om på den anden side, slugten ned til stenen. Men jeg giver ikke slip alligevel, fordi stenen det er jo ligesom en lille punktetal, som kan være svær at se. Så jeg sørger for at være 100% sammen med kortet her. Jeg er ekstra opmærksom på min kurs de sidste 30-40 meter ind i posten her. Kigger op, får set stenen, tager en kurs, eller bare fortsætter ned mod den her. Kigger igen til 17'eren, hvilken vej kan være bedst at angribe den. Jeg ved, det var ret nemt at løbe i der, hvor 2'eren var, så jeg tænker, det vil egentlig være fint nok at tage den venstre om. Jeg synes, det er lidt for langt at køre helt højre om. Så nu tager jeg en kurs op, jeg vil gerne bare løbe skråt op til det her gule hjørne, hvor stien løber ud. Får kigget op, ser det her hjørne, der ligesom kommer op her, og ved jeg bare har den rigtige retning. Og jeg tænker her nu, jeg har 2,5 minutter tilbage. Hvad med at de så selv får lov til at prøve at løbe det herfra?